No homo. I said he's so sweet, think I wanna lick the rapper. So I let her lick the rapper. She lick me like a lollipop. Okay, hej og velkommen til det her tutorial, hvor du kan lære at lave ild, realistisk ild, i Jump. Først og godt der er åben Jump. Den fik det ikke registreret, så derfor tog den åbenbart lidt længere tid. Okay, så gør jeg sådan her. Jeg trykker file og new. Okay. Billedet det er lige meget hvor stort der. Men baggrunden den skal fyldes ud med sort. Så når jeg har gjort det, så tager I pensel, eller brush kan vi også tage. Jeg tager bare pensel. Og så tager vi den tykkeste, ikke udsværet, eller nej, sådan ja, men sådan skarp. Og så skal foreground color være hvid, og så tager jeg ellers og laver sådan der. Tager lidt mere her. Der, sådan der. Okay, og det kan man slet ikke forestille sig bliver til ild indtil. Man tager den her smudge-tool, som udsværer det. Og tager jeg, og så tværer jeg det ellers ud. Sådan her. Og jo mere tid I bruger på det, jo bedre bliver det. Jeg pauser lige, og så kommer tilbage igen. Okay, sådan der. Nu har jeg lavet det. Det er måske lidt tysk, men nu har jeg gjort det. Så jeg har stadigvæk et ganske almindeligt enkelt layer. Og så trykker I colors, og så ellers colors, eller color balance, farvebalance. Og så når I lader dem her, så skifter I farve. Og den skal være i midtones. Så skal I have en orange farve. En sådan pænt på orange farve. Den lige forkerte vej. Find der. Og så skal I ind under shadows. Og der må I godt få sådan en rød farve, og så skal det komme til at ligne ild. For eksempel det der, det kan godt lide ild. I kan også gå ind og tage noget her, highlights. Det behøver man ikke, men for eksempel sådan der. Og det er så sådan der. Og sådan der laver man ganske almindelig ild. Jeg kan lige prøve at vise jer. Jeg tror jeg lavede 2 andre. Jeg kan lige prøve at vise jer. Okay. Jump. Jeg ved så ikke lige om I kan se den her. Jeg kan lige prøve at åbne den. Sådan der. Det var bare den første jeg lavede. Og så lavede jeg en lidt senere. Åben. Og den er lige... nu skal jeg finde den. Hvad er den med den her? Den burde det være her, men det er den åbenbart ikke. Nå, ja. Nå, men det var det. Hvis I har nogle spørgsmål, så skriv en kommentar, og hvis du kan lide videoen, så subscribe, abonner, hvad noget kalder det. Og I må også rate. Nå, men tak for den gang.